Hej så med jer, velkommen til den her video, som I kan se, så er jeg lige i gang med. Jeg vil ikke lige sådan blande videre, men lad det være at lave den her hot shot om til, fordi den var helt clear, om til en rød lille en. Så jeg har bare lige startet med at tage den der bedorøde ting på. Altså, prøv at se, hvor mørk den er. Okay, det er måske ikke lige præcis hele den farve, jeg gerne vil have, men vi begynder bare at tage lidt mere i. Nu må vi altså lige håbe, at så vil den bare lige af. Skal jeg mere rød i? Jeg ved, om det egentlig farver det her. Og så på den anden side, der skal vi nok have den her farve. Okay, det går meget nemt, hvis det var den her. Det her glimmer, halløj. Jeg har også taget lidt glimmer i. Wow, oh shit. Som I kan se, der er så godt meget nemt i stykker, fordi det er sådan en ret blød en. Den er sådan lidt vold of pain, synes jeg. Man kan bare ikke komme helt derned, altså. Der er lidt nu, fordi det er bare lige på neglen og lidt meget over det hele. Det er bare sådan ikke rart. Okay. Prøv at tage lidt mere farve i. Og så tænker jeg ikke, vi skal have mere. Skal jeg vel? Nej. Wow, den er sådan, det ligner lidt ketchupfarve for jer, men den er altså ikke. Lad os bare lige prøve den og lægge den her på hånden. Det er jo klart, at det farver, men jeg havde ikke lige regnet med, at det ville farve sådan her. En ret pæn farve, men fuck. Den farver virkelig meget jo. Håber bare ikke, den sviger så meget mere. Jeg vil ikke lade det der sidde på i for lang tid. Lad os prøve den på læberne. Tag bare lige mit minispejl. Okay. På læberne ligger den faktisk rar. Og den sviger rigtig over den her. Som sagt, den er rigtig pæn. Nu begynder den at svige rimelig fucking meget. Au. Tag nok en kold ved serviet på. Altså, jeg kan stadig mærke det. Som I kan se, eller det kan I ikke se, men jeg har 7 pakker grøn unicorn skin. En gul unicorn skin, en helt original. En blå unicorn skin. Og en regnbue. Så har jeg bare en pakke for en bil, så er regnbue. Så har vi sådan noget clay slime halløj med sådan noget forbitaløg, og det her noget, det er sådan noget slime. Så har vi også noget i lilla, noget i sådan neongrøn, bare blå. Så er jeg gajoner. Jeg har allerede spist en hel pakke, der var 3 i en pakke. Jeg vil prøve at lave min egen puder, men hvor der også er lidt farve med.
Den er altså så dum, den her. Jeg skal bare lige tage min mel i. Hvor jeg skal dufte til det. Ej, det er medicin. Det er bare... Jeg synes bare, det er ret sjovt. Jeg skal i hvert fald have skrabet noget af det her ned i. Fordi at den er sådan rimelig alt for mørk. Men jeg bruger den bare som bronzer. Men jeg bruger den ikke. Men hvis jeg skulle bruge den, så havde jeg helt klart brugt den som bronzer. Så burde jeg overveje, hvor mørk den er. Så vil jeg kan se, så har jeg jo taget rigtig meget. Hvordan får det her af? Lad os mixe det ind. Det gider ikke at slippe skeen. Det er så irriterende, fordi det er en stik i en. Så jeg kan ikke bare sprøjte noget i det. Nå ja, jeg kunne bare tage almindelig bronzer, og så bare skrabe det ned. Okay, for jeg er svag. Fordi så det er jo også pudder jo. Eller... Der er egentlig kommet meget mor. Undskyld, jeg bander, men... Blander det bare lidt med fingrene. Jeg ved ikke, hvor jeg skal opbevare det her, men så... Okay, det bliver en ret fin farve, tænker jeg. Eller, den er ikke flot, men den er fin. Altså sådan normalt. Den er sådan blevet grå. Jeg tænker, at den er sådan, at jeg har fået en indgøj, men det var super mærkeligt. Lad os lige teste den her puder. Men først så skal vi lige have lidt... Kanskje lidt på, selvom den er for mørk. Der er næsten ikke mere i. Men... Det, som man bruger puder til, det er, så det ikke sådan er klistret på den måde. Så ja. Jeg prøver lige den her til at blende ud. Ja, som jeg sagde, den er ret mørk. Eller den er for mørk til mig. Så jeg kan se, hvad den er for mørk. Hvor fanden var det? Vi prøver det kun lige af på den ene. For lige også at se, om det var... What? Det er sådan på ingen måde klistret. Eller sådan, man kan ikke engang mærke det. Jeg gør bare lige sådan her, fordi det kommer rimelig meget. Den er virkelig god, den her. Så hvis I skal lade den her svær... Til noget almindelig bronzer. Hvad var det der? Øff.
Jeg skal bare det her af nu. Bruger bare lige mig creme. Helt ny, så den er helt fedt. Jeg ved ikke hvorfor, men hver gang jeg putter creme på ting, så er det som om, at den bare bliver min farve. Men at det også sådan blander sig ud på sådan hele min hud. Så det sådan går i et smøgenhed, som I nok godt kan se. Så et lille tip til jer, hvis I sådan har en foundation eller en concealer eller et eller andet, som bare en stik eller et eller andet flydende stads. Ikke alt det der pulver, hallo. Så kan det virkelig godt anbefale at tage creme i ansigtet. Efter man har gjort det. Fordi det gør det i et med et. Undskyld, at jeg er så stille. I spoler sikkert forbi alt det her. Og det kan jeg også godt forstå, fordi at det er også bare ret kedeligt, at jeg bare sådan tiger stille. Men altså, det er fordi, jeg koncentrerer mig, så skriv ned i kommentaren, om I har nogle videoidéer, jeg kan lave. Fordi at jeg går også op i, hvad I gerne vil se. Og bare lige den her. Det er sygt godt. Det gør den bare sådan hele tiden. Men vi skal skynde os lidt, fordi at det må ikke stå åben i for lang tid, fordi at så mister den duften. Og jeg synes bare, det dufter sygt godt. Tip til jer igen. Kender I ikke det, når det er, at man har rodet ravet med babypuder? Jamen altså. Og så sker det her med ens bukser. Jeg ved ikke, om I så godt kan se det, fordi I har babypuder på jer. Det her. Hvor man bliver helt hvid, så det sådan smitter af. Så skal I tage et eller andet vand. Shit, den her skal jeg lige have vasket. Der er det godt nok glimmer nede i vandet. Og vandet, det er bare ikke hvidt mere. Eller, jo, det er hvidt. Det er da ikke gennemsigtigt mere. Det skal ikke være sådan en æg-strule, det skal være sådan flere, sådan. Og skal sprøjte op med fars, for ligesom. Prøv lige smøjt ud, fordi så forsvinder det. Fordi babyfoder, det opløser sig, når der kommer vand på. Ja. Giv mig en brunette, jeg sejrer. Jeg er fint. Giv mig en brunette.
Jeg har tænkt mig at lave et eller andet, jeg ikke ved. Det er svært at forklare, men hvor, fordi der er flere lag i papir, så jeg har lige tænkt mig sådan at tage alle lagene af, og så tage det på kænderne, og så har jeg ligesom putt vand på. Okay, det er så flot, den er. Gik bare lige slet ikke i stykker. Nu gør jeg altså det her ordentligt. Og i det her papir, der er der altså fire lag papir. Så det er sådan rimelig meget. Der var lige en lille bitte streg der, der gik i stykker. Ja. Det sidste lag, der kommer altså sådan nogle knopper på, når man når ind. Nej, hvor er den det vandet? Nå, nu kan jeg ikke. Fyldt. Så mine briller af, og så skal vi bare lige have gjort sådan, så I kan se, hvor sådan smidt jeg er. Okay. Så bare lige at gøre sådan her. Det var ikke meningen, at det skulle gå sådan her i stykker. Fyldt. Hvis der er, man har uren hud, eller en bums, eller sådan noget der, eller en skønhedsplade, man ikke vil have, så gør man bare det her. Og jeg har sådan en lille dims der på næsen, som jeg er pisse træt i. Enten så er det en skønhedsplads, eller så er det et eller andet andet. Okay, jeg kan godt lige bare tage en vatpind, og så sætte den på, så det ikke sprøjter ud over det hele. Og så tage noget vand på, og så bare dupe det på, fordi det synes jeg er meget nemmere, i stedet for at tage en børste, altså en mega børste. Men det er også altid sådan mega svært. Fordi så sidder papiret fast på den. Sådan der. Jeg har lige fundet ud af, hvad man skal gøre. Man skal bare tage og bare køre sådan her, i stedet for bare at dupe det på. For ellers er det der, hvor det sidder fast. Men når der man sådan lige har fået, ja, bare sådan, gør sådan her ud over det hele, så kan man godt bare dupe. Og man skal ikke kun se, at man har papir på overhovedet, fordi altså, kan man jo bare gå ud sådan her. Så skal det bare være et regnvejr eller sådan noget der, fordi fordi så bliver det jo også vådt. Men så man kan sagtens se det på kamera, men det kan man så på ingen måde i virkeligheden. Hvis man gerne vil have det, så tager man bare en vatpind, og så tager den det bare automatisk af. Nu prøver jeg noget, som synes er fucking dumt. Jeg kommer ikke til at kunne snakke, jeg kommer kun til at kunne vise det. Det er virkelig ubehageligt, det her. Men det er dejligt koldt. Okay, nu kan vi lige snakke. Jeg tager bare lige et til, og så går jeg lige derover, og nu kan jeg ikke så godt høre mig. Jeg vil lige bare sige tusind tak, fordi I sendte mig i den her video. Vi ses bare igen i næste video, eller vlog, hvad det nu ender med. Bye bye.